begrebet naturfænomener har været svært at håndtere, forstået på den måde, at pædagogerne åbenbart har haft den opfattelse, at de har skulle kende svarene på forhånd. Det er ikke svarene, der er interessante, men det er de undersøgelser, pædagoger og børn sammen sætter i værk og sammen søger løsninger og forklaringer på. Børn har lyst til at undersøge, altså børn har lyst til at eksperimentere, og når de møder pædagoger, som sådan er lige så begejstrede for at undersøge og eksperimentere med fænomener, det fællesskab mellem voksne og børn er egentlig det, der kan blive til en rigtig god science-pædagogik.